Goddag, mit navn er Jakob Dahl. Jeg er svinefagligt ansvarlig i Vitfos. I dag skal jeg fortælle lidt om kvaliteten af mælkepulver og mælkeprodukter til smågrise. Når vi snakker om mælk til smågrise, jamen så omfatter det jo egentlig både de mælkepulver, vi bruger og blander i fodret, men jo også somælkserstatninger, hvor mælkepulver jo ligesom er en grundlæggende bestanddel af. Når vi snakker kvalitet af mælkepulver, så er det altafgørende, det er tørreprocessen. Den har voldsom indflydelse på produktkvaliteten. Når man tørrer mælkeprodukter i en såkaldt spray drying proces, så er det tale om, at vi har et tørrekammer, den har lidt form som en silo, hvor vi tilfører det originale flydende mælkeprodukt fra oven, og det sådan forstøves nærmest, altså meget, meget fine perler, dråber, partikler. Samtidig tilsættes der varm luft, hvilket gør, at tørringen forløber meget hurtigt, og det er selvfølgelig vigtigt at kontrollere temperaturen af den her varme luft. Når nu tørringen er færdig, så kommer det færdige produkt ud af bunden af det her tørrekammer. Og hvorfor er det så vigtigt at kontrollere temperatur og at den her proces den forløber korrekt? Jamen det er det, fordi mælk indeholder jo grundlæggende protein, mælkesukker, laktose og fedtprodukter. Det vil så sige, at de mælkeprodukter, der typisk er tilgængelige prismæssigt til svinefodring, ofte er affedtet, det vil sige, at der er ikke meget mælkefedt. Det er kun, hvis der er tale om sødmælksprodukter. Fedt vil derfor typisk være i form af vegetabilske fedtkilder, og her er det vigtigt, at vi snakker om primært kokosolie, der har den højeste fordøjelighed til små grise. Men da kokosolie har lidt problematiske egenskaber i forhold til smeltepunkt og de temperaturer, vi gerne arbejder ved, så vil det mest af alt være i kombination med palmeolie. Det, der så er vigtigt med fedtet, det er, at det så indarbejdes i mælkepulveret. Og det vil sige, at fedtet skal faktisk tilføres sammen med mælken og forstøves sammen med mælken, for at det bliver en integreret del af mælkepulveret. Der er produkter, typisk nedgraderede humane mælkeprodukter, som ikke har den rigtige fedtindhold, hvor fedtet efterfølgende bliver sprøjtet på produktet. Det har en ikke særlig hensigtsmæssig effekt på optagelsen af det her fedt i grisen. En anden ting, der er vigtig temperaturmæssigt her, det er, når vi snakker om proteiner og vi snakker om sukker. Hvis der sker en for hård varme af produktet, når der er protein og mælk til stede, eller sukker til stede, så kan der ske det, at proteinet, især lysin og sukker, går i forbindelse med hinanden under den her varmepåvirkning. Det er det, man kalder en Maillard-reaktion, og det har den konsekvens, at det her lysin, der så bliver bundet til sukker, det er ufordøjeligt for grisen. Og det kan ikke længere, så at sige, lukkes op. Det er tabt. Så derfor så skal man være sikker på, at det er dem, der tørrer produktet, at de er meget kompetente ud i at styre temperatur osv. Når vi så snakker om mælk, så kan man jo så sige, at vi har en tendens til, at vi vil have meget stabile produkter. Og mælk er jo altså et naturprodukt, hvor proteinindholdet kan variere. Så det vi ser af og til, det er, at mælkeprodukter i den lidt billigere ende af skalaen ofte er justeret på proteinsiden med vegetabilsk protein også. Det vil man oftest kunne se på labelen, i og med, at der fremgår et vist indhold af træstof. Så det vi kan sige afslutningsvis, det er, når vi snakker om proteiner, hvis der er vegetabilsk protein, så vil der være træstof i et eller andet omfang. Når vi så snakker om andre parametre af kvalitet for mælkepulver, laktose ser vi af og til bliver betegnet som en kvalitetsparameter, der skal have et vist indhold af laktose. Det mener jeg ikke, vi kan anbefale at bruge som kvalitetsparameter, fordi laktose kan rent faktisk købes i en 96% ren version. Det vil sige, at det er meget nemt og relativt billigt at justere laktoseindholdet i foder. Når vi så kommer til fedt, jamen husk kokos fortrinsvis, men ofte i kombination med palmeolie er den bedste kombination i forhold til fordøjelighed for grisen. Det var en meget kort gennemgang af, hvordan man identificerer kvalitet, hvad der er afgørende for kvalitet på mælkepulver, og ellers så er I velkommen til at spørge ind hos vores landmandskonsulenter, hvis I ønsker yderligere oplysninger.